I ved godt, hvad et login er. Det er et login på siden, så man kan få adgang til et eller andet fancy fedt content, I har lavet og gemt. Før vi taler om selve loginet, så skal vi tale om Umbraco Members. Vi har users her, det er dem, der logger ind og redigerer i systemet. Members, det er medlemmer. Det er dem, der har adgang til forskelligt indhold på siden, eller forskellige sider. Det kunne være, hvis det var en avis, så kunne det være et artikelarkiv, ligesom Berlingske har det for eksempel. Og selvfølgelig før vi kan have et login, skal vi have nogen, der skal kunne logge ind via det her login, og det er vores members. Umbraco har gjort det, de har lavet noget, der hedder member groups. Og det er fordi, du kan have forskellige grupper af members. Så det vi faktisk starter med, det er at sige, at vi opretter en gruppe. Den kalder vi brugere. Og så siger vi create. Nu har vi så den her gruppe, der hedder brugere. Kan vi lave en til, der hedder brugere via IP. Det er de rigtig seje brugere, der betaler ekstra mange penge til os. Så vil vi have nogle members. Hvis vi leger det var det projekt, hvor Rolf han var hvad kan man sige, skulle have en hjemmeside. Så laver vi en nyt member. Hvorfor driller den? Det var ikke sådan, den skulle se ud. Create members. Det er mig, der er Rolfs ven. Og så gemmer vi ham, når vi lige har ændret properties her. Han skal have et login. Nu har vi ven. Og hans e-mail, det er ven@test rolf.dk. Og det er hans password, det kalder vi 4444, fordi så kan vi huske det. Og så skulle vi gerne kunne gemme det. Nu har vi en member. Det er, han ses så på listen her, når vi går ind under all members. Rolfs ven. Vi kan gå ind og se her, han er godkendt som member, det er fordi vi har oprettet ham gennem systemet. Det kunne man også ændre, sådan så at, lad os sige, vi havde en sign-up formular, hvor vi individuelt skulle ind og godkende alle members, så ville vi gå ind her, klikke den af, eller ville have et script, hvor vi kunne klikke det af igennem. Sådan noget standard data i Umbraco, hvornår det er oprettet, hvornår den sidste er redigeret, og her kan vi skrive en eller anden fancy comment om, hvem er han. Det kunne være et eller andet, lad os sige, det var en kunde, så kan vi sige besværlig kunde. Ringer klokken 3 om natten, hver nat. Det er ikke så fedt. ID, det er ikke så relevant lige pt. Og så er der sådan en masse her. Det her, der er spændende her, det er member groups. Jamen det her, det er en ven af Rolf. Men han er ikke VIP, fordi at det er han sgu ikke fancy nok til. Hvis vi klikker her på brugere, så ryger den over member of groups, brugere, men han er ikke member af den gruppe, vi har oprettet tidligere, det hedder VIP. Det vil sige, at han får adgang til alt det, vi siger, at brugere skal have adgang til, men ikke det, som vi siger, at VIP-brugere skal have adgang til. Så gemmer vi alt det her stats. Og så går vi tilbage til, nu vil vi godt lave et member login. Lad os sige, at vi vil lave et login på det starter kit. Så går vi ind public access. Så siger den single user protection. Det er hvis vi vil have et fælles password for alle. Det har vi ikke lyst til. Role based protection. Det er hvis vi vil bruge members. Hvis vi vælger den nu, så får vi en masse data her, kan I se. Og så beder den os om at lave en login og en error page, og dem har vi ikke endnu, så dem skal vi oprette først. Sådan der. Så det vi går ind nu her, det er setting, partial views, create, login page, og så har Umbraco været så venlig at lave et login for os. Create. Og så har vi alt det her kode.
vi ikke selv skal skrive. Det er jo lækkert. Det kan vi redigere, hvis det er. Sådan der. Så går vi op i content. Så nu skal vi have vores... Yes. Men kan det være, at du bruger JavaScript til validering og sådan noget der? Fordi det er Umbraco. Okay. Det gør den heller ikke helt. Så vidt du kan se her. Går den ind og hiver fat i member i det. Hvad siger du? Ja, altså, det den gør, det er, den har en del kommunikation frem og tilbage mellem Umbraco og den her form. Yes. Men altså, det her, I kan selv lave jeres eget member login, hvis det endelig er. Det her, det er den lette måde. Jeg kan vise jer, hvordan I kan lave det på en anden måde senere, hvis I har lyst til det. Men lad os tage den lette måde først. Hvis vi under learn går ind og laver en, der hedder en text page, properties. Nu har jeg selvfølgelig været lidt for hurtig her, så jeg skal ned i settings, document types, text page, og så tillade at jeg mangler et eller andet her. Den. Nu kan jeg sgu ikke huske, hvor pokker det er, jeg lige laver den her. Det er ikke template, du skal lave. Det kan godt være, at du har ret i det. Skal jeg lige have... nej, det er hernede. Jeg tror lige, jeg pauser den, og så hopper hen og kigger. Der, vi genoptager lige. Og det var rigtigt nok, det var fordi det var mig, der var lidt for hurtigt. Og vi skulle faktisk, som der blev sagt, have en template. Som vi så kalder login create. Properties, alias login. Den tager vi som master. Så gemmer vi lige. Gør man se, at den er gemt, og så skal vi skrive en linje kode. Det er meget high-end. Pathway og det er der, hvor vi kalder vores view. Login. Gem. Og så skulle vi få lov til at kunne tilføje den her yes. Så gemmer vi. Og så kan vi hoppe helt tilbage i vores content igen. Og lave den her text page, som vi giver et login template, og den her kalder vi så login form. Det er lidt misvisende, men fint nok. Save and publish. Vi går så også ind og laver en her, der hedder access denied. Går ind og siger, at den skal have en headline, og der ser vi skriver et eller andet, som brugeren skal have at vide. Så var det den her starter kit, vi vil lave et login til. Og så går man ind public access, role based protection, select, og det var kun, nu starter vi med at sige VIP-brugere, der skal have adgang. Så ser vi, find vores login page. Det er den her. Og error page. Det er den her. Så update. Sådan der. Og så går vi herud og ser, hvordan pokker det kommer til at se ud. Access denied, de her, dem kan man deaktivere, så man ikke kan se dem, medmindre det er relevant.
basis, den kan vi godt få lov til. Det starter kit. Så crasher den. Jeg elsker det her. Men det, jeg skal tænke på, det er faktisk meget smart det her, ikke? Fordi at ej, det er ikke smart, den crasher. At komme ind på jeres system, som ikke har adgang, så crasher I bare deres computer, så har jeg... Så crasher på serveren. Så er det crasher på bilen. det er bare meget støvende, at de går bare ud. Ja, det er ikke så det sikkert. Ja. Det er ikke rart at sætte sig sådan en i. Det er man får en udkæmper. Og det skal vi noget lort sådan lidt over. Det er bare noget dårligt. Så håber vi, den har ikke har fucket det er sådan en lang ting. Nu lægger jeg bare. Så kommer jeg også. Kan kolde det. Nu er det spændende, hvor meget af det her data, vi har lavet og gemt, der er blevet gemt. Jamen det, nu har vi jo ikke, vi har jo ikke været inde og ændre på selve. Welcome to Fano. Der er noget stadigvæk. Det her, det er bare unfair. Ja. Bla bla bla, det her, det kan vi ikke bruge til den. Crap. Så er fejlen fundet, og det er mig, der har siddet og sovet her til morgen. Den skulle selvfølgelig hedde login page her, fordi den kalder det her partial view hernede. Hvor blev den af? Der. Og ikke bare et login. Ja, husk at gemme. Nu skulle den virke, tror jeg. Tør vi? Yes! Nå, ven og 444 og så login, og vi gider ikke at gemme det, og så kan I se, der er ikke noget, den redirecter ikke eller noget, det er noget man selv kan tilføje senere, hvis man ønsker det. Og så prøv at gå ind på den beskyttede side, det var den der hed det starter kit, og så siger den, hov, du har ikke adgang til det her. Og nej, men det forventer vi. Han var ikke medlem af VIP-gruppen. Det var han ikke. Nej, den her, den lavede jeg specifikt for, at det her, det var en fejl, jeg gerne ville have. Det var det der crash ikke. Det var ikke, at du gjorde det, det var bare det, du havde skrevet. Ja. Detaljer. Det er derfor, man altid skal tjekke sine ting. Nå. Hvis vi tager og smider den der bruger VIP over, så skulle han faktisk meget gerne have adgang nu. Og det har han. Og hvis man kan finde ud af at holde styr på sin navngivning, så burde det her være ganske let. Så jeg forventer ikke, at der er nogen af jer, der laver den fejl. Altså så bliver jeg fandme skuffet. Det er nok med, at jeg har lavet den. Er der nogle spørgsmål, før vi stopper og pauser det her? Nu blev det lidt mere kompliceret, end det skulle være, fordi jeg ikke kunne finde ud af at skrive login page. Så lav det igen. Du laver det igen. Yeah.